Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag der spiller vi faktisk Minecraft, så det bliver hyggeligt. Og så er vi i gang med at load. Så håber vi bare det her kommer til at gå godt. Så spiller vi. Godt spawn. Nej, jeg skal ikke spille med den på. Okay, 2 køer, nogle grise, nogle kyllinger. Der er lidt af det, man skal bruge. Så det burde være perfekt. Ja. Jeg tænker, vi skal prøve. Jeg har sådan cirka nok tid til cirka 30. Ej, der kan ikke 30 Minecraft-dage. Jeg har ikke nok til 300 minutter. Nok måske. Ja, jeg har nok til cirka 8. Så når jeg skal i seng, så... Og der er en village her. Så er det gået 8 Minecraft-dage. Jeg løb bare den her vej, og så lige pludselig, så er der en village. Ej, det er jo også bare fedt. Det var direkte over til det. Jeg fik din bedste idé. Så jeg går ned i siden her. Og så laver jeg en trappe eller sådan noget. 2 af dem her ved siden af hinanden, det er jo det perfekte seed, det her. Jeg skriver bare 9922, 9922. Så kommer det perfekte seed ud af det. Og så... Jeg tænker måske en farmer kunne være federe at starte med. Jeg har prøvet at gøre det her før, bare ikke på den her verden. Er det ikke sådan en farmer-ting et eller andet sted? Det er fint. Helt seriøst, er der engang sådan en? Godt, det her er der er en, der flyder ind nu. Nej, godt. Godt. Der er sådan en der. Så det er mending. Nej, der er ikke 2, så der er ikke helt 2. Og fordi den ser den der, så må man sådan slå en dør ned i hovedet af en. Sådan en slå dør ned i hovedet af en lyd. Ned af hovedet. Slå dør ind i hovedet af en. Okay. Se Iron Golem. Jeg er innocent, okay. Godt. Bare lige være sikker. Godt, de har ikke set noget. Nej. God dreng. God mand. God store tykke mand. Der er 2 klokker i den her by. Så er det jo fedt. Godt. Så det første vi skal lave. Crafting table.
Og der er også kommet de der slags kister. Julekister. På grund af Minecraft er jeg også kommet meget i julehumør. Fordi der er sådan nogle julekister, så gør det bare ind i dejlig hygge julehumør. Det er ikke med. Nå, der var den. Hvis man godt vil have noget arbejde som, så bliver man nødt til. Hygge. Ja. Hehe. Nej. Må jeg bede om, at du går ud? Ud lige nu. Godt. Oh my god, jeg hader ham. Please go. No witnesses. Ikke endnu. 2 sek. Jeg skal virkelig tisse. Sådan, så er jeg tilbage. Det tog lige lidt tid. Hvert tog sådan en halv sekund. Og lige lidt tid for mig. Please ikke sige det ham der, jeg allerede har slået. Der er givet altså desværre ikke at have. Så dig. Du kommer med mig, okay? Ja, kom så. Ved du hvad? Freak librarians. Dem skal vi ikke snakke med. Så vi snakker ikke om, hvad der sker med den her, okay? Så godt. Godt så. Man siger ikke så godt, man siger godt så. Sagde du ikke librarian mere? Af en eller anden grund er han stadig librarian. Det forstår jeg ikke. Kom så. Det gør ikke noget, okay?
Film gør sådan, at du ikke, er der ikke også dig, jeg allerede har slået. Ja. Til din elskede base. Nej, prøv at se, du skal gå ind til den. Der skal man bare lige stå og vente på, at han gør sådan en. Nej, det er min seng. Desværre. Og du skal heller ikke bruge herinde, okay? Nå. Jeg er ked af det, men sådan har jeg dit liv. Nå, men da. Allerførste achievement. Sweet Dreams. Carrots, det kan jeg så har jeg desværre ikke nogen af. Billy Jump, du er altså lidt umulig. Oh. Hvorfor? Jeg skal altså ikke bruge sådan en Curse of Vanishing, dude. Nej. Han solgte ellers lige det, jeg havde mange af. Nu har jeg lige der. Du går først. Så skal der altså bare lige blive derinde, okay? Ja. Vil du godt? Jeg er sød og lad være. Jeg har helt sikkert mega meget lyst til at slå ham. Men hvis jeg slår ham, så bliver han sur. Den her vil du gerne være sådan en? Nå. Gå væk.
ikke snart være sød og blive til? Gider snart ikke mere. Nej. Nej. Nej, det her kommer virkelig til så lang tid. Når han falder ned i det her hul, så ved jeg, at han er klar til at... Kom så. Der er også en meget større chance for at blive spist af zombier. Jeg ved godt, det er grimt og alt sådan noget, men jeg bliver nødt til at gøre det sådan her, desværre. Så her skal vi have en trapdoor. Okay. Jeg er virkelig kommet dårligt ind på den her bane. Ikke engang stentools endnu, og der er allerede gået 18,5 minut. Det skal vi have fikset lige nu. Og når jeg siger lige nu, så mener jeg lige nu. Stone tools. Det er en af de nemmeste ting at få i spillet. Og det har jeg ikke engang endnu. Jeg er ikke så god til Minecraft, men var det fint nok indtil videre. For. Du skal bare bruge 3 for. Vi får der masser af mad. Det her er en ret god grotte. Okay, det var nok lidt for højt.
Uh. Uff. Jeg begynder at være træt. Men ikke træt nok til at stoppe. Guys. Det er mig, hvis jeg var en zombie. Guys. Endelig. Getting an upgrade. For en gangs skyld. Nu skal jeg ikke min træ med mine barhænder igen. Og jeg skal heller ikke dræbe monstre med et træsvær igen. Bare lige for at flex på, hvor meget træ jeg har, så bygger jeg lige en kiste. Og så tænker jeg lige, jeg kan jo lige gøre sådan her. Det er jo rigtig smart at begynde med en træ. Ja. Det her det er nok det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Så skal jeg virkelig afsted. Det man skal bruge. Sådan oxide. Ja. Jeg bliver så nemt distraheret. Det er godt. Jeg var lige ved at finde noget der. Easy, siger det bare. Easy. Swipe brains. Redder villagers. Goddamn redder jeg. Nu har du bare lade være med at sætte prisen ned. Okay. Okay, godt. Prisen er normalt. Okay. Men sælger du ikke stadig? Er det ikke sådan 28 eller 26 for? Det er 26 for en emerald. Det er en god ting. Sælger det for ham, så bliver det i hvert fald solgt. Når det er mig, mens når det er mig, der skal købe. Og jeg har allerede en masse sticks. Mange sticks. Det der træ, det er blevet lidt træls. Så det ødelægger vi lige. Desværre natur. Men det her, det er ikke for at redde dig. Det er for at redde mig. Nu gider jeg ikke at lave alt mit træ om. Jeg gør lige en hoe. Nu skal jeg bare... Nå, jeg har jo 3 emeralds. Men jeg gider ikke at få mig.
Jeg må købe noget for en emerald endnu. Endnu. Det kommer til at ske. Det kommer til at ske. Ja. Jeg tænker, det er i hvert fald en video. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej, og have en god dag.